Ingen trusler kan skræmme mig. Ingen trusler kan skræmme mig. Fare skræmte ikke helten. Fare skræmte ikke helten. Forfatteren karakteriserede romanens hovedperson som en uforfærdet helt. Forfatteren karakteriserede romanens hovedperson som en uforfærdet helt. Han var en uforfærdet kriger. Han var en uforfærdet kriger. Krigeren er bevæbnet. Krigeren er bevæbnet. Bevæbnede vagter patruljerede området. Bevæbnede vagter patruljerede området. Soldaterne gennemførte en rutinepatrulje. Soldaterne gennemførte en rutinepatrulje. Det er ikke sikkert at gennemføre dette eksperiment uden for laboratorieforhold. Det er ikke sikkert at gennemføre dette eksperiment uden for laboratorieforhold. Resultaterne af eksperimentet bekræftede deres forudsigelser. Resultaterne af eksperimentet bekræftede deres forudsigelser. Hans forudsigelser viste sig at være korrekte. Hans forudsigelser viste sig at være korrekte.